Her er Ivan, Ivan Thompson, også kendt som IT. Ivan elsker sin computer. Han går aldrig uden for en dør. Ivan bruger sin computer til alt. Han elsker den over alt på jorden. Ivan kan godt lide sin computer. Nogen vil endda kalde ham en computernørd. Ivan er sulten. Han går ind på justeat.dk. Ivan synes, det er mørkt. Han køber en lampe på Føtex.dk. Ivan føler sig lidt ensom, men så er det jo godt, der er noget, der hedder Facebook. Ivan kan godt lide Facebook. Ivan har lyst til en film. Der er mange muligheder. Netflix, YouTube, Viaplay. Ivan kan godt lide internettet. Bøger klarer det også. Amazon har mange bøger. Ivan elsker internettet. Og goddag og velkommen til programmet Mennesker med Problemer. Vi har lige set en film med Ivan Thompson, der er 25 år, og som aldrig kunne få en dør. Han bruger al sin tid foran computeren, og det kan have store sociale konsekvenser. Det er et menneske med et problem. Derfor har vi i dag fået psykolog og ekspert i menneskelig adfærd, professor fra Københavns Universitet, Poul Dissing i studiet. Velkommen, Poul. Mange tak. Ja. Hvad kan konsekvenserne ved et så indelukket og ensomt liv, som Ivans liv er, være? Jamen, Ivan han lever jo som sagt et meget indelukket liv, og det kan altså have konsekvenser for hans evner til at kommunikere med folk ansigt til ansigt. Det kan blive et meget stort problem for ham, når han på et tidspunkt skal ud og arbejde, når han skal finde venner uden for Facebook. Mange oplever det, især når de skal ud og finde arbejde, fordi de simpelthen ikke kan kommunikere ordentligt med deres kollegaer, fordi deres hjerne er vant til, at man kommunikerer i små, korte chatbeskeder, som man har nogle minutter til at tænke over. Det duer ikke ude i det virkelige liv, hvor man altså skal være på hele tiden. Og derfor kan ham her Ivan altså få meget, meget store problemer med at komme ud i det almindelige arbejdsmarked. Okay, men jeg har lige et spørgsmål til dig, Poul. Ja? Er det en ny tendens, det her med de personer, der sidder inden for deres computer? Eller er det er det noget gammelt, eller er det noget, altså er der sket en stor forandring inden for lige præcis de her psykologiske problemer de seneste 20 år? Jamen, vi har jo nok altid set de her indelukkede typer, som har sluttet sig ind om sig selv. Men det nye er, at vi har fået internettet, og vi har fået sådan noget som Facebook, der gør, at folk altså kan få en følelse af, at de er sociale, selvom de sidder derhjemme og ikke er i kontakt med nogen reelt. Så det er klart en udvikling, og jeg tror klart, at vi kommer til at se flere i den her situation, som Ivan er, netop fordi vi har større mulighed for at få en følelse af, at vi er sociale, uden at vi rent faktisk er det. Okay, så det du siger, at det her det er en forandring, vi skal passe på, for ellers kan den få alvorlige konsekvenser for det sociale samfund, vi i Danmark har været glade for i mange år nu. Ja. En ting vi kunne gøre, det var, at vi kunne styre udviklingen af de sociale medier i retningen af noget som for eksempel Skype, hvor man sidder og kigger på hinanden, og altså næsten simulerer, at man snakker med en anden, hvor man har følelsen af, at man snakker, man kan se den andens mimik, og der har man næsten den samme fornemmelse, som man har i virkeligheden. Det vil naturligvis aldrig helt kunne erstatte virkeligheden. Men jeg tror, at Skype og den slags vil fremme de sociale kompetencer mere end Facebook og Twitter. Så siger jeg tak for det, Poul Dissing. Selv tak. Det var så lidt. Vi er tilbage med lægen Frans Hansen lige om lidt. Og velkommen tilbage til Mennesker med Problemer. Vi har jo lige snakket med psykolog Poul Dissing om de psykologiske konsekvenser for Ivans, hvad skal vi sige, temmelig usunde og asociale livsstil. Nu har vi så fået overlæge for Københavns Rigshospital, Frans Hansen i studiet. Og velkommen til dig, Frans. Tusind tak. Ja, vi har jo lige hørt, om det kan have store, altså psykologiske problemer for Ivan, at han aldrig kommer ud for en dør, og ikke får bevæget sig og snakke med andre mennesker. Men hvad kan konsekvenserne på det rent fysiske, altså det kropslige plan være? Jamen konsekvenserne kan være, at man enten går hen og kan udvikle diabetes 2, som er sukkersyge,
eller man kan, hvis man har det i forvejen, kan virkelig få nogle dødelige konsekvenser, at du simpelthen dør tidligere. Man kan også gå hen og udvikle hjertekarsygdomme, hvilket ikke er så godt. Altså, er det en helt ny udvikling, vi har haft inden for det emne, eller er det din gamle ting? Altså, er der sket store forandringer med konsekvenser her de sidste 20 år? Man kan jo sige, at der har altid været nogen, der har ikke lavet nok, været fysisk inaktive, ikke dykket nok motion. Men det man kan sige, det er, at i dag er der mange flere, der er bundet til deres computer, der på arbejde sidder og arbejder ved en computer. Når de kører hjem, så kører de i bilen. Når de så kommer hjem, så sidder de på computer og arbejder videre, eller har deres forældre. Så ja, det er en ny ting, men den har nok altid været der. Det lyder ikke så godt, men er der noget, vi kan gøre for det? Altså, vi har set mange reklamer eller kampagner med rygning. Er der noget, man kunne forestille sig, man kunne gøre med motion også? Ja, det kunne man nemt. Man kunne fx lave en kampagne med, at man kunne cykle i stedet for, eller bare gå en tur, eller løbe. Altså, bare gå en tur, det er faktisk nok til, at du kan nedsætte risikoen, også for kræft og hvad hedder det, lungekræft og tyktarmkræft, fordi... Ja, det er det, vi når i dag fra overlæge fra Københavns Rigshospital, Frans Hansen. Det kan vi ikke tage nu. Vi kan. Ivan elsker at bruge sin computer, men han er uforsigtig. Han har ikke opdateret i lang tid, så Ivan risikerer at få virus. Nu åbner Ivan sit yndlingsspil. Ivan kan også godt lide at spille. Ivans yndlingsspil er Truck Driving Simulator. Han aner ikke, hvad der venter ham. Nu starter Ivan sit spil. Men hvad nu? Åh nej! Stakkels Ivan har virus. Det kan kun gå galt. Åh nej, virusen har hugget alle Ivans oplysninger og smadret hans computer. Stakkels Ivan. Nu er Ivan meget ked af det. Velkommen igen til programmet Mennesker med Problemer. Nu har vi både hørt en læge og en psykolog fortælle om, hvordan Ivans fysiske problem er. Men når Ivan sidder foran sin computer og har alt sit liv der, han bruger alle sine oplysninger, sin kreditkort, sin personlige oplysninger, hans e-mailadresse. De ligger alle sammen på hans computer. Og nu kan vi se, nu bliver han jo hacket. Men var det nemt, eller var det svært at hacke Ivan? Var han godt beskyttet, eller skulle han have tænkt sig mere om? Nu har vi fået en hacker i studiet. Han vil gerne forholde sig anonym, så derfor så har vi kørt med forringet stemme og solskærm. Så velkommen, her hacker. Hvad er Ivans? Jamen, Ivan han er et meget nemt offer for hackere, fordi han ikke tænker sig om, og han stiller sig ikke kritisk over for det, han ser på internettet. Så jeg kunne forestille mig, at den virus, der er kommet på hans computer, det er faktisk en, han selv har downloadet og installeret, fordi at han, lad os sige, troede, han ville få et spil med den. Og det er det, hackere benytter sig af, det er, at de kan narre folk til at downloade og køre alle mulige programmer, så folk i praksis selv installerer virusen på deres computer. Så en mand som Ivan, han er meget nem at bryde ind hos, men folk, der tænker sig om og stiller sig kritisk over for alt, de ser på internettet, de er meget, meget svære at narre på den måde. Og hvis vi vil ind hos dem, der bliver vi altså nødt til at finde en fejl i deres software og udnytte den til at få en virus ned på deres computer. Og hvis de så bare sørger for at opdatere deres programmer, så er det i praksis næsten umuligt at bryde ind på deres computer. Og det er det, vi hackere får sværere og sværere ved, det er at narre folk, for folk kender efterhånden vores tricks. Og folk begynder at stille sig mere kritiske over for det, de ser, så vi begynder at kigge mere efter fejl. Derhjemme, der har jeg selv en
5 fejl liggende, som jeg kan bruge i forskellige programmer. Og dem kan jeg se, dem er jeg begyndt at bruge oftere, fordi jeg altså ikke kan narre folk på den gamle facon. Så jeg bliver nødt til at bruge fejl, som ikke er rettet endnu. Men hvis man bare sørger for at opdatere sin software, ja, så bliver fejlen altså rettet efterhånden, og så vil det være næsten umuligt at få virus. Så lad være med at klikke på links i mails. Og lad være med at downloade ting og sager, ja, så er du i princippet 100% beskyttet og behøver faktisk ikke antivirus.